Nu har vi så valgt at sætte proppen på flasken. Hvorfor var det nu, vi gjorde det? Det var for, at den ikke skulle være hurtig til at flyde til top med flasken, for der løber vandet hurtigst ud. Og så kommer der en luftlomme, der får den til at stige hurtigt op i snuden. Ja. Så nu prøver vi lige en gang til. Og lige nu står den faktisk, det kan man nok ikke se på filmen, men lige nu så flyder den faktisk midt i vandet. Og så tænker jeg, at hvis jeg blæser mere luft i, så stiger den helt op til overfladen. Så det prøver jeg lige at gøre. Det gjorde den så næsten. Det kræver lige